Krystalkuglen knitrer i vivlen og lys. Glem dig julekulde i dig. Hvad er der på vej? Julesangen stum som sne. Toneløs til alting ske. Stilhed snuk fra tryll og rir. Spiller strengt mål elixir. Juletonen fangler og danser som julesne. Fnuggende daler, mon julen den kalder. Så er der fyldt op med vaniljekrans igen, Olli. Ja, der er altså kun én uge til jul nu, Olli. Jeg tror godt nok, vi kan nå det. Tror du ikke også det? Jo, perfekt. Skal vi ikke lige sætte det 9. mærke på, så? Ja. Vi er altså ved at have ret mange ting, hva'? Sådan der. Så. Wow! Wow! Oi! Wow! Olli, jeg tror allerede, der er kommet en idé mere. Nej, hvor fedt. Ej, det skal vi hen og se så jo. Så skal vi se, hvad det er i dag. Ja, jeg glæder dig. Ej, det bliver så godt, Olli. Ej, en flot tegning, Olli, og den er fra Merle, den her. Den er godt nok fin. Der står en pige, og der er nogle blomster nede for neden. Den er godt nok flot. Oj, nej, det har du ret i, at der er en masse sne på den. Ej, det er godt nok også fint. Men Olli, der er jo slet ikke nok sne til at teleportere udenfor. Hvad gør vi så? Tror du måske, vi skal gå forbi oraklet Ruth igen? Ja, hun har været så god til at hjælpe os. Okay, det prøver vi. Så prøver vi lige at spørge hende en gang til. Super. Ej, Olli, jeg håber virkelig, oraklet kan hjælpe os med at finde noget sne. For der er altså ikke rigtig noget sne her. Nu er det altså så længe siden, vi har været her, Olli. Det er lige ved, jeg er begyndt at savne det lidt. Er du også det? Ja. Det tænker jeg nok. Hun er også sød. Ravnhild, du er den dejligste Ravnhild. Så. Og lille Ravnhild. Ej, Olli. Jeg lugter godt nok lidt som inde ved hofnarrene. Ja, puha. Hej. Hej. Jeg sidder altså lige her med Ravnhild. Ja, Ruth, det er bare fordi, vi har virkelig brug for din hjælp igen. Jamen, det har I vel. Ja. Så må jeg jo bare sige farvel til Ravnhild for en stund. Tag plads. Jo, tak. Hvad bringer jeg hid i dag? Ja, jamen, vi skal have sendt sne ind til Dr. Gavgal i dag. Men der er jo ikke noget sne udenfor, og vi har altså ikke tid til at tage til Grønland. Nej, det er klart. Lad mig tænke. Vi kan ikke bruge spåkuglen til det der. Jeg må bruge den her oppe. Noget siger mig, at Dr. Gavgal er til at snyde, hvis man gør sig umage. Hvis I tager noget flormelis, putter lidt vand på, former det til en kugle og teleporterer det ind til Dr. Gavgal, vil han med lidt juleheld hoppe på, at det er en snekugle. Okay, det lyder godt nok som en lidt farlig plan, men vi må prøve. Ja. Ja, men gør jeg nu umage, så Gavgal han ikke opdager jer. Okay, vi skal gøre vores bedste, Olli, som vi hellere ser komme i gang. Ja. Tak for det, Ruth. Ej, det bliver godt nok spændende, når vi skal narre Dr. Gavgal nu her. Det tror jeg altså bliver lidt sjovt, Olli. Hej, hej. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med i dag? Vi skal bruge noget flormelis til at snyde Dr. Gavgal. Skal I snyde Dr. Gavgal? Det skal vi i hvert fald. Hvordan skal I dog gøre det? Jamen, det er fordi, vi skal sende ham sne, men så vi bruger bare flormelis i stedet for. Nå,
Ej, ja. Det lyder sjovt. Men det er altså en hemmelighed, så du må ikke sige til nogen. En hemmelighed? Ja. Jeg siger ingenting, det lover jeg. Så får I da lige lidt sne her. Jeg kan godt se, det ligner faktisk meget sne. Værsgo. Ej, perfekt. Olli, vil du måske holde dem? Sådan. Tusind tak. Ja, velbekomme. Hej. God jul. I lige måde. Tak. Så skal vi bare hen og teleportere det, Olli. Det er altså bare perfekt. Yes. Skal vi se, om det virker, Olli? Ja, sådan. Den er væk. Ej. Så tænker jeg, at Dr. Gavgren, han har fået det. Ja, så er det bare vent til i morgen. Kanon godt. Så er det den 17. december. Det minder mig om min lille ting. I er jo mine 17. fugleunger. I lever desværre ikke så lang tid. Men det er jeres eget problem, når I ikke gør, hvad der bliver sagt. Jeg tror, der er kommet bud. Lad mig tjekke. Hvad er dog det? Jeg ved, hvad det ligner. Det ligner jeres små knogler, når jeg er færdig med at koge min elixir på det. Men nej, vent. Det vil de dumme prinsesse og Olli jo aldrig nogensinde give mig, for det har jo intet med julen at gøre. Nej, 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 det er meget, meget bedre. Hvad kan det så være? Det har været koldt. Ikke også, Edgar? Det må være sne. Jeg hader sne. Man falder, man slår sig, og man får en masse grimme snebolde. Og jeg hader jul. Jeg ved, hvad du skal. Du skal herned. Edgar, du må dufte den. Men ikke for meget kriblekrable, vel? Lover du det? Godt. Det dufter fantastisk. Se med i morgen. Jeg skal give jer risengrød, skal jeg. Olli, har du egentlig prøvet at smage risengrød før? Nej. Ej, det smager altså virkelig godt, faktisk. Ja.